stop musikken på det her tidspunkt. Hvor er det godt. Det så jeg jo ikke på, man. Jeg sad bare og kiggede på... Jeg har spillet alle tre. Jeg tabte! Nej, vi spillede tre. Du har sanget nu, eller? Første mand, der... Vi skal snart ned og aflevere tjek til de hoveder, der kommer fra Ja, så skal vi skynde. Kom så, videre der. Roland, kom. Nyt nummer. Det var jeg på. Nyt nummer? Nyt nummer. Okay. Leg with nose. Ja, okay, det er væk. Trump. Det her. Gå videre. Nej, det var et misklik, tror jeg. Hvad sker der? Dit jockey. Hvad sker der? Dit jockey. Det er lige meget. Så vil jeg... Det er rigtig stort, det. Jeg vandt. De fucking tabte alle sammen, altså. Nej, jeg tabte en gang, og så mig, jeg tabte. Okay, jeg tabte en gang. Det er slut.